kongen, ja. Ja, for jeg har en aftale. Der kommer 150 gæster. Er de kommet alle? Ja, det er vel kun et afbud, der kommer, ikke? Kan du ikke godt lige tage noget af det der? Jeg skal se, hvad der er. Ja, det er ikke Rotterby. Ja, det er ja. Jeg tror, jeg har en kane, den er punkteret. Mit rensdyr, de har fået hedeslag. De har fået hedeslag, min rensdyr. Jeg har et helt spand rensdyr, som har fået hedeslag. Og nu er jeg på spanden. Og jeg er bare helt færdig, ja. Mona, hvor er du? Hvordan jeg har parkeret min kane op på taget. Om det hele, jeg holdt i jorden. Den er punkteret. Ja, det plejer bare dig. Det har jeg for helvede. Ikke bande, ikke bande. Det er jo. For helvede. Der er gået rod i min kalender. Man kan ikke holde jul i juli. Jo. Det kan man Har du kendt dine sandaler, din røvhund, mand? Sandaler? Ja. Der er ikke nogen sandaler. Nej, ikke sin nu. Det bliver regnvejr, så bliver det til vandaler. Ja, så fede, ja. Har du også en date med jul? Hej, kone. Ja, det kan jeg høre. Hej. Hvor ser du godt ud. Så glædelig jul lige. Jo, tak lige måde. Altså, jeg skal jo ikke gå glip af det her, vel? Ja, lige måde. Nej, det er det ikke. Ja, det er julemanden, der fælder.